I skriver til mange læsere, derfor skal I lave en interessant avis. Man kan ikke bare skrive om ting, man har fundet på nettet. Man er nødt til at komme ud og tale med nogle mennesker og lave interviews. Inden I skal ud og lave jeres interview, skal I finde ud af, hvad formålet er. Hvad er det, I gerne vil have med hjem? Det nytter ikke noget bare at stille 10 dumme spørgsmål, man kan svare ja eller nej på, eller kun at finde sine oplysninger på nettet. De mennesker, I skal ud og tale med, de er på arbejde. I forstyrrer dem altså. Borgmesteren sidder ikke bare og venter på, at I ringer. Derfor skal I forberede jer grundigt. I kan ikke bare dække noget på cyklen på vej derud. Det er en rigtig god idé at lave en brainstorm eller en mindmap som forberedelse til jeres interviews. Overvej, om jeres kilde har en særlig dagsorden i den her sag. Stil både åbne og lukkede spørgsmål, og overvej også rækkefølgende de spørgsmål, I stiller. Det er for eksempel nok en rigtig dårlig idé at gøre sådan her. Jeg er det mig. Jeg er Christian. Jeg kunne godt tænke mig sådan en møde med borgmesteren. I stedet for, så gør jeg sådan her. Jeg har ikke, du taler med Daniela Stam fra Mølle Skole. Vi er i gang med et avisprojekt, og vi vil meget gerne interviewe borgmesteren vedrørende noget kantine, hvis vi kunne finde tiden af. Men lad nu være med at stille nogle spørgsmål, hvor I kunne have fundet svarene på deres hjemmeside på forhånd. Lav et prøveinterview med hinanden i gruppen og se, om det dur. Brug citater fra jeres interviews. Skriv den direkte tale i citationstegn i artiklen. Ekstrabladets journalister har lavet nogle gode råd til jer. Dem kan I finde lige her.